vores film. Oh my god. Hvad var det? Hvad er det spændende, at vi kan lave? Jeg kan ikke se hende den ene nu. Jeg spiller lige meget. Hvad siger du, du så? Ja, det kan jeg også. Jeg kan bare se hende helt ude til siden. Ja, hende med den der klamme. Hende, der ligner en mand. Ja. Ja, ja. Er du sikker på den dame? Nej. Det er klart bare én. Gå ned det. Emilie, de ved godt, vi filmer, tror jeg. Ja, hun har set det. Følg med. Emilie, jeg kan ikke høre Så mig. er det til det der program. Der burde have været musik med eller sådan noget. Ja, det var der faktisk engang. Der var endnu flere. Det er så sjovt. Lidt irriterende, den der Jeg har set skulptur er der. den. Jeg har set nogle. Hvorfor står ham der så tæt på hende, den lyserøde? Jeg ved det ikke. Ej, jeg kan bedst lide hende der. Jeg kan bedst lide hende der. Ja, ja. Ej, Emilie. Emilie. Få lige Naila væk. Nella, kom her. Nella. Ej, fuck, hvor er det nice. Altså, hvad fanden sker der? Ja, jeg forstår det ikke. Hende der, den lyserøde, hun går overhovedet ikke følge med. Jeg bliver dummere dag for dag. Jeg går i seng med min lærer, og min lærer ingenting. Jeg bliver dummere dag for dag. Min hjerneskrumper er glemt at sætte mit hår. Jeg går i seng med min lærer. Præcis. Jubiduidu. Kom, vi giver den gas. Sæt dig spøjelser på plads. Går de i gang igen, eller hvad? Yes. Ej, den var i gang. Jamen, de bliver bare ved. Tror du godt, de kan lide, vi filmer? Jeg tror faktisk, det er lidt ligeglad. Ej, nogle gange så tror jeg, de er på vej over til. Prøv at se ham. Ej, det ser så sjovt ud. Han så en trøje. Problem med en eller anden. Jeg vil tage hiven. Jeg vil tage hiven bare op. Jubiduidu. Fang den bøjle. Emilie ved godt, jeg var på vej og spørge til en seng. Amanda, jeg skulle gøre det. Kolayla ej. Jeg skal forstå. Øjne eller ej. Jeg skal forstå. Syng den, Diamanda. Er det en sang for Lille Peter Edderkop kravlede op ad muren. Så kom regnen og skyllede til og nu. Så kom solen og tør Peters